skal finde den konditionerede sandsynlighed, så skal vi jo tage sandsynlighed for, at begge events sker, og så dele med, at det forrige event sker. Jeg er sindssygt glad for det. Jeg synes, at den her grænse mellem computer og mennesker er super spændende, fordi computer kan noget, mennesker ikke kan, og mennesker kan noget, som computer ikke kan. Så ligesom, hvor er forskellene? Det synes jeg er super spændende. Funktionen af B er lige med funktionen af C, som begge to er lige med 1. Det er selvfølgelig sådan en teknisk uddannelse, men vi får også lov til at arbejde sådan lidt mere med det menneskelige perspektiv. Vi er nødt til at lære om, hvordan mennesket tænker, før at vi kan oversætte det til, hvordan en computer skal tænke. Og jeg synes også, det er rigtig fedt, at det er jo ubegrænset, hvad vi kan bruge det til. I am Pepper. I can't wait to meet you. Here we divide into what's called nominal, ordinal, interval, or ratio attributes. Kunstig intelligens er allerede en del af en masse ting i vores samfund, også uden vi bemærker det. Og i fremtiden vil kunstig intelligens være meget, meget centralt i alle mulige sektorer. Og kompetencer inden for kunstig intelligens vil derfor være enormt vigtige at besidde for at kunne være en del af den fremtid og påvirke den fremtid og skabe kunstig intelligens, der kan forbedre og forandre verden. Sundhedssektoren er et af de ret væsentlige områder, fordi der er en masse arbejde, som kan automatiseres med kunstig intelligens. For eksempel sådan noget, er det en kræftcelle, er det ikke en kræftcelle, og sådan noget. Der sidder jo læger og tæller det op. Og i stedet for, at de bruger deres tid på sådan et ret trivielt arbejde, som computer indtil videre ikke har været ret gode til, så kan man i stedet for ligesom få en kunstig intelligens til at gøre det, og så kan lægerne lave andre vigtige ting og tage andre vigtige beslutninger, som kunstig intelligens måske ikke kan. Så det her samspil med mennesker og kunstig intelligens, tror jeg, bliver sindssygt vigtigt inden for rigtig, rigtig mange brancher. Vide, hvor skal vi sætte vindmøllerne, for at de får mest ud af vinden osv. Mange af de her beslutninger, som vi har svært ved at overskue som mennesker, vil kunstig intelligens være et mega godt værktøj for os at bruge, som vil ændre verden fuldstændig, tror jeg. Og så står der jo, at PAX 0,0 passer eksakt med vores funktion. Vi får både programmeringen og forståelsen bag deep learning og neural networks og sådan noget. Men vi får også det her etiske perspektiv og det lidt sådan psykologiske, menneskelige tænkning og hvordan hjernen fungerer og opbygget og sådan noget. Og det giver ligesom en best of both worlds, kan man sige. Det synes jeg er mega fedt. Fungerer det med bank i test nu med det AD-gruppestyringen på dashboardet? Jeg arbejder rigtig meget på vores kundebestand og på alle vores data, og kigger på, hvad på baggrund af alt det, vi ved, kan vi lave nogle nye indsigter, nogle nye analyser, noget, der kan enten drive noget ny produktudvikling, eller skabe noget ny viden, vi allerede havde om kunderne. Vi sætter til vores rådgiverteam, så vi kan gøre PFA's arbejde mere datadrevet. Det kunne fx være den e-mail-besvarelsesalgoritme, vi har udviklet. Så den går ind og læser kundernes mail, når de sender til os, og så giver den en anbefaling til, hvordan vi bør svare på den mail. Så på den måde er den med til at assistere rådgiverne. Den overtager ikke rådgivernes arbejde. Det er stadig et menneske, vi har til lige at signe af i sidste ende og kan sige ja eller nej til det, som vi foreslår. Men det støtter deres arbejde. Hver gang vi så anbefaler en bestemt svarskabelon eller template, så bliver det selvfølgelig logget, og bliver også logget, hvad rådgiveren vælger. Og på den måde så skaber vi det, der i machine learning hedder reinforced learning. Det vil sige, at vi hele tiden bliver klogere. Og det er noget, der går i produktion allerede. Det var det første projekt, jeg arbejdede på herinde. Så det er rigtig fedt at se det komme i produktion, og at det bliver brugt, og rådgiverne har kvitteret rigtig godt for det. De var meget glade. De kan se, at der er en værdi i det, og det gør deres arbejde meget nemmere. Der blev ikke arbejdet med kunstig intelligens, før vi kom, og derfor blev vi så hævet ind. Og vi sidder lidt som en form for startup i den her 100 år gamle virksomhed, og helt ude i forretningen, så vi ikke kommer til at sidde og gemme os for meget i en back-end-funktion i IT. Der er rigtig, rigtig mange rapporter og forskellige de ting, der ligger i driften, som er drevet af klassisk analysearbejde i PFA. Så det er egentlig en strategisk beslutning taget øverst op i PFA. Det er tit, det overrasker folk om, hvor langt fremme vi egentlig er, og hvor mange muligheder der er. Fordi ja, man tænker ikke så oplagt at i en pensionsgigant af den her størrelse og alder, at der er cutting edge data science eller kunstig intelligens. Men det er. Jeg er blevet helt forelsket i stemningen. Der er jo ikke en tvivl om, vi alle sammen er lidt nørder inde i herude på DTU. Det er super fedt, at ens
medstuderende, de er så engagerede i det samme. Det giver bare sådan en god dynamik. Det synes jeg er ret fedt. Der ligger kæmpe potentiale i, hvad kunstig intelligens kan gøre. Og udviklingen er jo bare gået sindssygt hurtigt på det seneste. Så det er sådan meget spændende, hvor det bevæger sig hen. Det synes jeg er super fedt, at man ligesom kan føle, at man er helt fremme på beatet og på vej ind i fremtiden. Hey!